Det var du sådan et der. Der er ikke nogen, der skal med mig. Så er det runde 10. Lige en time og et minut gået. Og 5,26 per kilometer. Det er nok varmt. Det er varmt at H til. Men ja, må bare blive ved. Der er god stemning nede i Ebbezonen. Også god stemning ude på ruten. Mange folk, der løber. Jeg er lige kommet igennem en stor klump. Så nu er der kun en sololøber her foran, der har lappet mig en omgang. Der kan jeg løbe og kigge lidt på, at han bare forsvinder. Det er dejligt, når man kan løbe heroppe i skyggen. Og det er det bedste sted lige nu. Men det ændrer sig nok på et tidspunkt. Det er lige hvor godt vejr det her. Det er jo helt vildt. Sindssygt. Kommer der en med fuld fart. Man skulle næsten tro, hun havde glemt noget. Flere, der har fart på. Jeg tror faktisk, det er dem, der fører. Det er dem, der fører. Så må vi hellere give lidt plads. Og lade være med at hægte os på dem. Dårlig taktik. Se, Bjarne, han står bare og hygger. Genialt, jeg lige får filmet Bjarne, der står i forplejning. Hvor meget er det nu? Og så en stol i skyggen næste gang. Sådan. Marathonrunden nu. Ja. Så er der gået 3 timer og 52 minutter. Og på den her runde, der får jeg en maraton. Tempoet det er faldet drastisk. Løber 5,37 over nu. Rimelig træt. Rimelig flad af varmen. Men det er lige meget. Skal vi rundt på den her omgang og have den skide maraton. Så skal jeg lige sidde 5 minutter. Og så er jeg i gang igen. Jeg er meget træt. Men 25 er også min længste distance nogensinde. Og det må man sige, den får en over nakken i dag. Skal ikke herinde med at fordoble den. Jeg har 5 min mål, hvis jeg kan blive ved. En 41,9. Tre 56, 37.
Og jeg når det lige under de 4. Så den er nu 1:57:30. 42:22. Det var det fucking lort. Ja, fedt. Det er så vigtigt. Velkommen, sig hej til bloggen. God tur. Tak. Sidste tur må det være. Yes. Sidste. Nemlig. Har der 10 minutter tilbage af løbet. Jeg er på 52,6 kilometer, og jeg er helt færdig. Der kommer folk, der stadig har overskud til at løbe. Det er vildt. Jeg er helt brændt af. Efter maraton, da jeg når de 42, der har jeg ikke mere overskud. Jeg mister simpelthen alt overskud, jeg har. Og så siger min krop bare, nu er vi færdige. Så de sidste 10 kilometer her har været gå lidt, lunde lidt, gå lidt, lunde lidt. Stå og få noget vand, en snøffel oppe i forplejningszonen. Og nu er vi så endelig kommet til sidste runde. Nu skal jeg lige have drukket mit vand. Og så kan vi se om vi kan lunde den sidste runde hjemme. Ikke endnu. Det er godt, Christina. Godt, der stadig er folk, der har noget overskud. Det har været så varmt. Det har været så ekstremt varmt. Heldigvis har man kunne få masser af vand. Vi har haft noget is med hjemmefra. Vores naboer kom med en sunlolly på et tidspunkt. Det var sindssygt lækkert. Nu er der 7,5 minutter tilbage til at nå den sidste omgang. Og det bliver en hård omgang. Og mine ben, de vil ikke rigtig mere. De gør bare noget nu. Nu er det bare en film foran det andet. Nu har vi også gjort det i snart 6 timer. Kender vi rutinen. Så er det bare lige ude nu til mål. Hold den kørende. 53,5 kilometer. Puha. Det har sgu været hårdt. Det vil jeg sige. Men mere end en fordobling af min længste tur. Løbet maraton på under 4 timer. Jeg tænker, at det er en godkendt dag. En lang dag.